Vi går til USA, og han er med i en privat terroristorganisation, og han har mange vigtige informationer om eventuelle kommende angreb. Viggo viser dermed sin loyalitet ved ikke at nævne noget. Amerikanerne vælger så derefter at waterboard Viggo, for at få informationerne ud af ham. Do you have anything to say? I know nothing, I promise. Well, okay then. How about now? You got anything to say? I don't know anything, I swear! Well, okay then. What about now? Okay, here's what I know! Waterboarding er en torturmetode, hvorved man tvinger vand ned i lungerne på en fastbundet person. Under processen tvinges personen til at holde munden åben, og ansigtet er dækket med et stykke klæde, således at vandet ikke kan sprøjtes ud.